Hvor er de henne? Så kom dog. Hvor er de henne? Hej, skatter! Ej, hvad er det der? Der har vi lige været i Polen, i det der land, der hedder København, ikke? Ej, hvor fedt! Ja, og der var bare mega meget så gerne til Polen, ikke? Ej, hej Pia! Hej, hjerter! Ej, undskyld, jeg troede, det var nogle hjerter, så jeg ville ikke lige kigge. Altså, helt seriøst, nu skal jeg lige sige noget foran. Ved du hvad? Jeg synes faktisk, det er ret ondt, at folk går og siger blondinedom. Altså, jeg kan fandme ikke for, at jeg er født blondine, vel? Altså, ej, hvor ondt. Ja, altså, hvem kan ikke se, at jeg er blondine? Altså, helt seriøst, jeg kan høre det alt for godt, skat. Altså, ikke så lige ud i byen her for noget, det mand. Din blondine. Derfor er jeg heldigvis så var jeg inde i Gucci, og så sagde jeg også, det koster 200 kroner. Og så sagde jeg, okay, det er fair nok, fordi det var sådan en, det var en negl, jeg købte. Jeg manglede lige alle mine andre knæet. Så var jeg købte den, og gav ham sådan 100 kroner, så sagde han, det var, jeg tror jeg bare ikke på. Så gav ham sådan, så sagde han sådan, hvor mange er 100? Så sagde jeg, der står 200 på den sædler, så sagde han sådan, nej, det er bare overhovedet ikke. Og så sagde jeg sådan, er du født blondine, og der er bare hår? Så sagde jeg, nej, det har jeg bare ikke. Og så sagde jeg sådan, at du er smager virkelig. Altså, ej, det er så træt. Ej, ved I hvad? Jeg hørte, du dumpede i eksamen. Jamen, helt seriøst. Det der med eksamen der, det har jeg også Du hørt. havde jo bare de flotteste negle, altså. Ja, men prøv at... Min lærer, han sagde til os, okay alle sammen, nu skal I. Og så et eller andet med onsdagen, så hørte jeg ikke mere, fordi jeg var i gang med at... Ja, min hæle var lidt hård, så den skulle lidt udskæres. Men så skulle vi så til eksamen, og jeg gik ned på Kongensgade. Og så gik jeg ind i butikken med wellness, og så fik jeg de flotteste negle. Og så kom jeg i skole torsdag, og så dumpede jeg, fordi jeg åbenbart ikke var kommet op. Jeg ved ikke, hvornår de andre var kommet op. Altså, hallo, jeg var der til altså, ikke for negle og eksamen, for at man lige tager sig sammen til at få nogle ordentlige negle. Hallo, hvem ved ikke det? Jamen, altså, så kommer jeg op til eksamen, så siger de, altså, du ved godt, jeg ved godt, det lyder lidt klogeagtigt. Altså, tror jeg, der var jo sådan, altså når man er haletuser, så bliver man jo til en frø. Og så sagde de, at man skulle læse i en bog for sådan at finde ud af, om hvad der sådan ligesom kom efter det der. Jeg svarede selvfølgelig en prins, fordi jeg var en prinsesse, købte sådan en frø, så blev en prins. Og jeg havde læst i bøgerne og alt sådan noget, men så dumpede jeg bare. Og ved du hvad? Hvor ondt. Jeg har været elitesvømmer i en uge, for jeg svømmer sådan en gang om året. Men ved du hvad, så svømte jeg ind i kanten. Altså, og så gik det ikke sådan. Det gik bare fint. Ej, jeg har ikke ved, hvad jeg synes Paradise i går. Pernille, hun tjekkede ind, mand. Pernille, hun er bare så fucking nice. Jeg har fået det samme måde som hele. Det har jeg også. Helt lyst som hele. Ej, jeg elsker bare Jeanette. Jeg kommer lige Jeanette, hun er bare den klogeste af alle på Paradise. Virkelig. Og Pernille, hun er virkelig bare klogere. Pernille, hun er jo bare jeg skulle tro, at hun var min bedste veninde. Ja, hun er jo bare dejlig. Pernille, hun er bare mega pænt hårfarve, så hun bare det flotte stykke. Så hun bare, mamma, hun Ja,